sous la chienne. But I can't help falling in love with you. Shall I stay? Would it be a sin if I can't help falling in love with you? Like a river flows surely to the sea, darling, so it goes. Some things are meant to be. Take my hand, take my whole life too, for I can't help falling in love with you. Like a river flows surely to the sea, darling, so it goes. Some things are meant to be. Take my hand, take my whole life too, for I can't help falling in love with you. For en af de mest store angriber i klubbens historie er klar til at lægge stålet på ny efter mere end 14 år i Brøndby trøjen. Siden 1993 har Ruben Bakker været en uundværlig del af Brøndby IF. Og på sin CV Bakker blandt andet skrevet 5 danske mesterskaber, 4 europæertitler og et hav af europæiske kampe med 12 europakupper til følge. Han har været med til at gøre blandt andet en indsats og finde masser til stjerner og selv har han tænkt på at komme på dansk A-landshold, men i en række skader de seneste år og holdt Bakker fra banen i længere perioder. Efter 337 kampe og 88 mål tager vi i dag afsked med en af de helt store. På banen lige nu står sportschef Anders Bjerregaard sammen med sponsorchefen og kunden Tom Hart og Peter Nielsen og Frikke Jonas fra Brøndby Support. Det er for at overrække blomster og gaver til Ruben, når han kommer på banen. Er I klar til at tage kunder? Og her kommer han, så tag godt med Brøndby IF nummer 15, og Brøndby IFs vegne skal lyde en stor tak for alle de store oplevelser og minder, som du har givet os. Tak for alt.